Øjken. Og god aften kan man nok ikke sige. Klokken er 1 om natten, lørdag nat. Jeg er lige blevet færdig med at spille World of Warcraft. 3,5 timer, og kamera kører faktisk endnu stadig, så det her kommer med på min engelske. Jeg kan lige vinke til kameraet her. Jeg har lige smurt mig 2 mølleboller med hønsesalat. Og så kan jeg jo lave en video, der hedder spiser mølleboller med hønsesalat lørdag nat. Det har jeg i hvert fald ikke nogen video, der hedder her. Yes, så må jeg lige stille kameraet her, så må jeg lige stille det andet her. Og så lige ved siden af her. Så, men jeg havde da sådan en god dag, kan man godt sige, og købte det der rigtig dyre Corsair K95 keyboard. Der koster 1600 kroner, og så koster det 500 kroner og 600 kroner afkostninger. Det var ikke videre genialt, så men nu får jeg det. Men en gang i næste uge, onsdag og torsdag, så kommer det der. Nu er mit job ved CV-kameraet lige slukket. Yes, jeg skal lige have puttet det i opladen her. Så er der jo lige små 40 GB her, jeg skal uploade. Det har jeg jo gjort i rigtig lang tid nu. Yes, jeg prøver at komme op kl. 9 i morgen. Yes, nu oplader det her kl. 1 om natten. Så kan jeg sove lidt over 2,5-3, så kan jeg stadig nå at sove 6 timer. Så. Noget lækkert gameudstyr, det koster altså ikke særlig meget dag. Man kan altså få rigtig lækker keyboard for 1000 kroner. Og sådan et flot sæt hovedtelefoner for 1000. Og en lækker mus for 5-6-7-800. Og man kan få en rigtig god gamingskærm. For under 2.000 eller 3.000. Og sådan et Logitech webcam kan man også få for 1.000 kroner. Det er sådan noget, jeg lige skal få købt, så må jeg få sat det op på en eller anden måde der, så. Men den der Bandicam videokort, jeg har på min gamle, som jeg har brugt, der har jeg optaget meget fra. Echo Game har jeg optaget meget, men der er jo, der trykker man bare på, hvis du skal have din webcam på i hjørnet, så trykker man altså bare på en funktion. Men det der default webcam, som er på der, det er så ikke særlig godt. Så. Jeg har en Bandicam, der virker på den der. Så kunne jeg bare få en mikrofon til at virke, så kunne jeg godt. Det kunne man sikkert godt få noget hjælp med YouTube ved at søge Bandicam og mikrofon.
Ja. Jeg har lavet 8 timer af video i dag. Jeg har lavet 7 timer game video på engelsk. Jeg har lavet mere end 8 timer. Jeg har lavet sådan lidt 8,5 timer. Og i går har jeg lavet mere end 9 timer. Nej, forgårs. Nej, det var i går. Det var det der Marco Madskole med i 5 dele. Men når jeg er færdig med at spise her, så vil jeg uploade den her. Så vil jeg gå i gang med mit gaming video, så vil jeg lægge og save den Netflix. Lost in Space er ved at se. Den har jeg jo... Jeg får ikke set så meget Netflix, fordi det tager så meget tid af... Det tager meget min tid at spille og uploade. Men jeg nærmer mig stille og roligt de 11.000 videoer på MonkoTV, så synes jeg ikke, det er ikke urealistisk. Jeg rammer 15.000 videoer på MonkoTV i slutningen af året. Og nu må vi se, hvad der sker. Hvis man har over 15.000 videoer på sin YouTube-kanal, hvor der var over 5.000 er på engelske game-videoer, så må det ikke man har nogle visninger hver dag. Det er skål. Og hun er. Hvad siger klokken? 8 minutter. Yes. Men kan I komme godt igennem natten også? Jeg begynder at uploade alt det her. Yes, kan I sove godt og fortsætte god weekend og godnat.